Danske Spil er officiel spillepartner for AGF. Første halvdel af dette års Superliga-sæson er gået på held, og det er derfor på tide at evaluere, hvordan efterårssæsonen er gået. AGF TV gik til sæsonens sidste hjemmekamp mod Silkeborg IF ud blandt AGF-supporterne og spurgte, hvad de mener efteråret vil blive husket for. Jeg synes egentlig, de kampe, jeg har været herinde og se, og de kampe, jeg har set i fjernsynet, det har været god fodbold, og det har været spændende. Der har været nogle off days, men ellers har det sgu været godt generelt, synes jeg. Jeg synes egentlig, de har spillet meget godt. Altså, de startede ikke så godt ud med tab til De La Gori, men ellers så er det egentlig forløbet meget godt. Er der noget, der har overrasket jer positivt? Jeg synes, de unge spillere har overrasket positivt. Altså, blandt andet Kasper Slot og Poulsen her nu, når han ikke har skadet mere. Det synes jeg, de har gjort rigtig godt, og selvfølgelig Arjen Johansson. Så de unge, de har gjort rigtig godt, synes jeg. Jeg synes, de unge spillere, Kasper Poulsen og Slot, har spillet rigtig godt, og har virkelig, ja, Mikkel Kirkeskov også, har arbejdet sig rigtig godt ind på holdet og er stamspillere nu. Det er godt lige at spillestil. Den er blevet bedre og noget mere seværdig. Så det, synes jeg, det er kanon. At man kan se de unge spillere komme frem, det er rigtig godt at se, at vi har nogle nye talenter, der kan vise noget. Så det er rigtig lækkert. Hvad tror du, at holdet de kan opnå, når vi står til sommer? Tror du så, man skal være tilfreds med den femteplads, man fik sidste år, eller tror du, man skal gå efter en lidt højere placering? Nej, jeg synes, altså, vi kom op og var spillet exceptionelt godt sidste år. Og jeg synes egentlig, en femte, top 5-4 position, det vil være pas fint. Med lidt held, så tror jeg godt, vi kan slutte top 4. Men altså, jeg vil sige, om det bliver en femte eller sjette plads, så synes jeg også, det er acceptabelt. Fordi med det fodbold, de leverer, så synes jeg det har været fint. Jamen, kommer vi ud i Europa, så er jeg lige at være glad. Om AGF de ender i Europa, ja, det kan kun tiden vise. AGF de overvintrer i midten af Superligaen på en sjette plads, men heldigvis så er der kun 2 point op til andenpladsen. Og mon ikke AGF-spillerne har det i hovederne, når de i starten af januar begynder at træne til den sidste del af sæsonen.